Hej så alle sammen, der er Harmon her, og i dag så vil jeg gerne lige spille en hurtig sang for jer, og så skal I prøve at gætte, hvad det er for en sang, og så kommer jeg tilbage igen med det der spørgsmål i brevkassen. Prøv at høre her. Kan I gætte, hvad det er? Det er nemlig første af sangen, og det er fordi, at i dag der er det min fødselsdag, altså den 26. Det kommer sandt på, hvornår jeg uploader det her, men den 26. har jeg fødselsdag, og jeg bliver 20 i dag, og det er jeg meget glad for, og jeg har ikke fået decideret mange gaver, udover i det sted at bo, og så nogle forskellige møbler til bopælen i hvert fald, og det er jeg også godt tilfreds med, jeg ønsker bare ikke noget andet i hvert fald. Jo, måske Minecraft. Det er godt at ønske mig i hvert fald. Men ja, igen. Ja, jeg er blevet 20 år, og så vil jeg gerne sige rigtig mange tak for, at I har set mine videoer, og ja, I subscriber, liker og kommenterer det hele. Men ja, nu skal vi hen til spørgsmålene. Okay, vi er ved kommentarsektionen her, og der er rigtig mange gode spørgsmål, og jeg skal nok prøve at svare dem så godt, som jeg kan. Og jeg siger rigtig mange tak for spørgsmålene, og I kan stadig godt stille spørgsmål, hvis det skulle være, så kommenterer jeg det bare på det i stedet for. Den første, der spørger, det er, hvordan man laver en Minecraft-server. Altså, jeg er ikke det stadig stor ekspert i det, men jeg kan godt finde ud af det, men det vil tage lang tid om at forklare det. Så derfor så vil jeg henvise til Badan B's tutorial på, hvordan man laver det her. Der kommer et link ned i beskrivelsen, ellers så kan du trykke på skærmen et eller andet sted her. Så er der en anden, der spørger, hvilken program jeg bruger til at redigere med og komprimere med. Og det jeg redigerer med, det er faktisk Kendan Live, som er et program til Linux. Det ligner lidt Sony Vegas, bare gratis, altså. Og det er også lovligt at bruge. Det er måske lidt laggy eller buggy, hvis man kan kalde det på den måde, hvor at den hele tiden crasher nogle gange. Men ellers sådan faktisk et ekstremt godt program til at redigere med. Altså, I kan se alle de videoer, jeg har lavet med altså filmvideoer, snakker jeg nu om. Dem har jeg lavet i Kendan Live, og jeg synes, det virker tilfredsstillende i hvert fald. I hvert fald i forhold til alle de andre gratis programmer, der er til Windows for eksempel. Så står der her, er du færdig med Cortex? Ja, det er jeg. kan du ikke købe Minecraft nu? Nej, det kan jeg ikke. Ikke hvis jeg får penge i hvert fald. Jeg kan måske lave en donationsting, det ved jeg ikke. Hvornår skal du spille Minecraft? Svar på, en rundtur i dit hjem vil være fint. Men selvfølgelig kun, hvis du vil. Det var et godt spørgsmål. Eller ikke spørgsmål, men en ting at sige, at spørge om. Jeg kan faktisk godt vise jer lejligheden, når jeg får den. Altså, jeg har taget op til Nibe nu. Jeg har fået et sted at bo, så hvis jeg... Når jeg kommer derop, så kan jeg lige give en rundtur derovre. Så står der, hey kommentatorboy, jeg synes personligt, du er ret sej. Nå, tak. Har du nogle idéer om, hvad du vil lave, altså som arbejde? Okay, det første der. Jeg først arbejdede som en blandt programmeringsperson, altså hvor jeg programmerer spil eller software til computerne, og det er altså alle styresystemer her. Og det er også derfor, jeg gerne vil være softwareingeniør, når jeg tager på Aalborg Universitet. Så står der, har du nogensinde været i København? Ja, det har jeg faktisk. Altså, jeg var sammen med det i skolen, altså i folkeskolen, jeg tror det var i 7. eller 8. klasse, tror jeg det var. Det var omkring der, hvor jeg var i København, og jeg var indrømme, jeg var faktisk også med i aftenshowet, altså ikke som direkte, men man kunne se mig i hvert fald i baggrunden et eller andet sted. Men ja, jeg var nede i København, og så står der, spiller du Xbox 360? Nej, det gør jeg ikke. Jeg har heller ikke en, og jeg tror heller ikke, jeg vil købe en, fordi at jeg har ikke penge til det. Har du prøvet Assassin's Creed, og hvis jeg vil synes du om det? Jeg har ikke prøvet Assassin's Creed, men jeg har spillet demoen, og jeg synes faktisk, den er ret god. Men igen, jeg har ikke penge. Altså, ja, så står der hilsen din anden største fan. Okay, hvem er så den største fan? Nå. Men hvad står der her? Hvad er din bedste spiloplevelse? Altså, hvilket spil har du størst indtryk på dig gennem tiden? Okay, der er to ting. Det første, det er Pokémon. Det har været gennem hele mit liv faktisk, og indtil nu også. Altså, da jeg gik i folkeskolen, altså nu snakker jeg om første klasse, der spillede jeg Pokémon, og alle spillede Pokémon der. Og det havde det virkelig, virkelig fedt. Og nu, jeg ved ikke hvorfor, men når jeg blev ældre, så var der flere, der gik væk fra det, og så blev vi gik til fodbold og noget andet. Men sådan er jeg ikke lyst til at, ligesom, at gå væk fra det, jeg havde lyst til at lave. Og jeg synes, Pokémon, det var en af de ting, som ligesom samlede alle sammen. Lidt ligesom fodbold, faktisk. Det samler også alle folk. Bare Pokémon, det er måske lidt for nørder, tror jeg. Men jeg synes i hvert fald, det var sjovt.
Og den anden ting, det er så Sly-spillet. Da jeg købte Sly 2, Sly 3 med de der 3D-briller der, så blev jeg også helt overrasket over, hvor godt spil det er. Altså, det er ikke ligesom alle de andres platformspil, eller Mario-spil, eller skydespil, eller noget som helst. Det er et helt spil for sig selv. Og det har også gjort, at det er en af mine yndlingsspil, altså til PlayStation-konsollen. Så derfor så, Sly og så Pokémon. Nu skal vi se på næste side her. Hey, kom til på, jeg synes... Nå, jeg er den her, svarer på. Nå, så er nogen, der kommentarer fjernet, og så... Nå ja, har du været i gang med at uddanne dig til? Som jeg sagde før, jeg er i gang med at uddanne mig til softwareingeniør. Okay, der var ikke så mange spørgsmål, men i hvert fald... Jeg vil gerne sige tak igen for de spørgsmål, I har givet mig, og hvis I har nogle spørgsmål, så bare still dem endelig videre på dem, så skal jeg nok svare på dem i hvert fald i kommentarsektionen. Så igen, tak fordi I har set mine videoer, og så skal jeg nok stadigvæk lave nogle videoer, bare spilvideoer, og så håber jeg, at vi kigger ind på min blog og min anden kanal, som hedder Studenternes Vlog. Og så siger jeg bare igen tak, og vi ses igen. Peace!